3. Hej alle sammen. Velkommen til noget eventyr med vennerne. I dag der går vi PvP. Hej, my guy. Jeg har Lons, og jeg har Toxic Gaming, Tobias. Hey. Så går vi PvP, og så flækker vi nogle dudes, hvis vi kan. Eller failer det hele. Det må tiden vise. Ja. Og jeg gætter på, at vi tager ham der står deroppe, som lige gik i spawn. Okay. Okay. Okay, jeg har lige glemt den der første bjælke der, den er PvP. Seriøst? Ja. Ja. Det er ret nok. Jeg blev også næsten slaget her tidligere i dag. Wow, han har et guldsværd. Ja, der er ild i det, og det skader sindssygt. Nå. Okay, skal vi hoppe ned og se om vi kan få ham? Ja, drenge, så skal vi hoppe ned herover. Skal vi hoppe ned og så bare løbe, eller hvad? Eller hop bare ned. Jeg følger efter jer, fordi jeg ender bare med at skrige som en lille barn. Kom nu, Lons, hvad laver du? Kommer det mig, eller hvad? Det var fordi, der var en, der begyndte at smide med mad og hoveder. Kom din J. Lad os gå herop. Gå herop, drenge. Let's go, friends. Ja, så er mit parkour, mand. Ja, skills. Hallo, der er en herovre. Han er nede. Han er nede på den anden side. Er vi med på den? Fuck, det er godt. Ja. Han skal glemme det. Nej, ikke glem det. Vi har ham. Men det var, vi skulle glemme det, at det var, jeg faldt ned. Low life. Fuck, han svær OP. Har vi fik ham. Fik ham? Ja, vi suger alle hans ting. Jeg kommer. Kom til vi løber væk. Vi løber væk. Skade. Mangler vi mad eller sådan noget? Nej, jeg tror ikke, jeg mangler mad. Det gør jeg lidt. Jeg løber bare væk, fordi han kussen. Hallo, har I nogle ting? Ja, men du får det ikke. Hey, Lons, der er gear. Og hvad har du ikke? Har du den der? Den der? Mangler svær. Vi har faktisk en opgraderet en der, så det er. Og du har fået svær. Lidt mad. Så holder jeg lige... Nå, okay, så skal jeg fandme ikke dele ud af det. Okay. Ja, tak. Tobias, tak. Eller hvad var det for et sværd, han havde? Kan du ikke lige give mig noget, jeg kommer til at kaste for mig? Sådan, du får halv 11. Eller drenge, vi går spawn og se, om der er nogle flere dudes, vi kan flække. Ja. Går vi bare... Ja, okay. Bare spawn. Der er en eller anden, der står og tager pots. Wow. Ja. Go on. 2 seconds, don't move. I won't move. Der er en, der lige er gået ned, og han er lige fedt skin, man. Hallo, Tobias, kom nu. Tobias. Ja. Vi Okay. hopper bare ned. Tobias, den rusher bare. Fuck det, mand. Det kan sgu da være ligegyldigt. Hvorfor har jeg 3 tomme flasker? Og smid. Jeg er jo ikke tørstig eller noget. Ja, okay. Nej, det må du jo så åbenbart have været. Lol, vi kan ikke komme op her. Ja, okay. Lol, du kan komme op herover. Okay, vi hopper op her. Hvor I der er en... Er I ikke på vej op på broen? Jeg skulle lige til at sige, der er en deroppe, så er det bare Tobias, der er gået op. Jeg nåede at sige, vi skal tættere på spawn. Jeg kan ikke se spawn. Wow. Sådan der. Surrender. Sure. GG Surrender 20. Ja, det er ligesom på Diamond Guys. Hvis der kommer en Diamond Guys, så går jeg spawn. Kom her, venner. Kom her, din... Tobias, træk tilbage, Tobias. Han ramte mig jo ikke, vel? Slap nu af. Nej, men du fuck. Hey, med en bue kan man så skyde op på dem. Ja. Ja, når han står uden for bjælken, men så bliver han hvis ham der, han hopper ned, så er du lost, fordi så går jeg... Tror du ikke, jeg ved det? Oh my god, man. Du skal ikke gøre mig det, men ja. Bare fordi jeg ikke er en Minecraft-freak. Eller der er en, der hopper ned på den ene side herover. Er der? Så ja. Lad os det er bare, man giver eller ej. Det er trollface, man. Fik vi hans fjes? Nej, vi får aldrig hans fjes. Jeg får aldrig deres folks fjes. Det er bare fordi, de tænker, nej, Frederik, hans eller der er en, der er kommet ned. Er han god? Ja, han har... Ja, vi løber efter ham. Jeg er ligeglad. Don't care. Kan man ikke æde og få liv? What the fuck? Han fik mig. Ja, han slædede sgu da også mig, mand. Wow, drenge. Men det gik jo egentlig meget godt, men nu må jeg sige, at vi failede den, og det har så været den her episode af... Halløj, vi vil løbe ud, der ligger masser af armor.
Nej, fuck, det lå Så- meget alligevel. Det er de sidste skridt der fra mine venner. Så indtil næste gang vi ses, så ruller vi. Er det? Fint nok. Skal vi lave noget mere content? Det vil altid Hallo, have. hallo, kom ud og hjælp mig. Der er en, han er... Ja, man, kom så. Ja, det er ham der. Han har fucking meget armor på sig. Sidder broen. Jeg ved bare, han skal fucking dø, man. Han har ikke en Hjælp skid sidder på. broen. Vi løber rimelig langt, og det er venstre side af broen, og vi er om bag ved slottet næsten. Så løber jeg højre om, hvis Ja. jeg jagter ham den vej. Tobias, du er med mig, ikke? Jo, jeg er lige her ved siden af dig, eller... Jeg ved bare, den suttekode er, at han skal dø, mand. Du har løbet højre om, ikke? Frederik? Jo. Så løber du lige ind i skallen på ham. Nej! Hvordan gjorde jeg det? Død. Teleport, nej! Han... Hvordan kunne han lige teleporte så hurtigt? Fuck, han teleporterede hurtigt. Det var jo fucking urealistisk. Nå, jeg nåede at få et par shiny pants af ham, fordi han kastede dem. Det var egentlig lidt dumt af ham. Lol, det var fucking for sygt. Det var fucking crazy. Så, det var sådan, han stopper. Ja. Nå, Når at klikke tab, pil Det er op det. og enter. Og tak for den gang. Tak fordi I gad at så med. Jeg er som altid Toxic Gaming. Vi ses i næste video.